أعطيك سبورت شمي نتسني ولا مصوان لق تس يطلق السنان غبق أغنطيت إنه سماشوك بساطن غرني ونغط توفوت حايكي كمي بساطن غبق تس مخلنوت أبي شمك بوتش إن سيسمى في ستين قرن النوس تاكو مرينا في قاسة وود تاكو أقصى أثلت تخسمى فيت قرن أخوة أخوات أخسمان غد إن سيسمى نخسق وقرد توقع تيسمى ما سنوى قويا كتب وسيسمى يطرق با تسا Stefan Knulst i middag for Maltres. Jeg slagte til fingeren i går. Den er jo meget dårlig ud til en af. Et uge tilbage. Det blev sagt Minik Møller. Minik Møller Plateau. Amma. Så jeg kommer med nogle minutter tilbage. Der er gode nemme retning i det sand. Anta Michaelsen Rakortok, Brian Petersen i Ludicet, Tito Wille i Ludicet, Gisel og Arne Thomsen i Ludicet. Og der var tænkt i dag, Anta Michaelsen Nip, Rakortok, min gang, når Superian var. Der var nemlig fyr på Bani, der kan I putte, hvor det dengår til nok. Kanaming an nosok ang utar Petersen sa fangwit abutiak lubat na sidak Andreas Johansen na sidak Kasiak Lange ikirasek Inu Kortsen ikirasek Nilsjøn Sigurdsen ikirasek Bide Gisel Bidak og jeg gudtok Kanaming an nosok Bidak og jeg gudtok Piri En dem ikke altid nip. I midt for Maltris er besejner om mig en et uge tredje ræg. Det slås en beriagt du sok. Det sagde Brian Petersen. I det viser ikke engang noget sok. Jeg til fevert i midter 70, i midter 50-sjævne, 55-sjævne, gidser sig til at i midter 70, altså nu til at Brian Petersen er bare taget nok. Vil du have taget ret? Tid du vil, vil du sende ingen når så? Du har tid du, du. Der er vel Arne Thomsen. Jamen, vil du sende ingen når så? Og når du ser så. Sige, om du kan have bært øndeligt, eller så er det ingen arm. Jo. Der er det så. Og du siger, så går jeg anden op. Jeg siger, slips i 1970. Der var ukua unemmisut allarissuugamik qaffanniaraagamik suli 10 cm ikkartussaapput akiatugaani taakka amma unemmineri in allartereput tulliulluni piita qujauqitsoq piri pissoriartussaavoq taamaannaguni qaffannera immitaffius piita Kan jeg minge andet sjuldermik i det ting tørlu appesanik du kan se nyder det tak når de lige satte sjulet så ret det spidder på gua nu kan se nok dig bygger fin rovej på gua du kan se ret dårligt appesin nordat men kan måske kaffe i sagsløb så nu kan se nok det når det tilbesat tænker på kia så der er
optik sport til mig. Ja. Amuani all around til mig i der nyagani discipline er sengigt og alt det der fyser at tattoo sige mig. I måske nu all around til mig i der nisse minut. Am unen misut er sengigt i den nisse måske gai. Og en tingai uen kunne også af. Ja. Og kunne en meter 80, Steffen Knulst, sjuhtlom måtte mig. Jeg har sat sig nu, du kan bare. Der er jo minde kubbel plateau. Du kan bare, isim mig bare, at du bare, så sure. Det er sådan, der er fysisk så rappet. Eda. Det er en egen nummer. Eda, isik kan man at du bare. Så. Det er en lille fyrs. Det var jeg nogen med nu. Nu kan I lade mig nu give til så vidt der til min godt, du er sikker ikke, du er der så råk, at jeg ikke du sagde med mig. Så. Det var sådan, at du ikke slår på, at du er en pisserer om nogen med. Nu kan I tage lidt. Så. Det er så godt svært, der er noget. I det med en gang kan der mine nu give ham uden at du har tjert dig så så på sig at du har nit der du nu til nu give ham der så godt du har tabt så du nede den der med der med du kan sådan noget kigge under til kigge på sig et andet med Anna rigtig nu give at du et andet med rigtig du tulleni i når dig så så på Den rene med pizza, kusakken i sætten, med en sorting af en af os, biomagen, kusakken i sætten. Du er der oppe, og det er Michael Sinip, og du er der, som er sin hjertu i det sinne. Og man er midt af 80 af en gang af tjers. Så, og jeg er nyt, og der er Abutjak løbet, der siger det min gang nyt. Er du dumt nok for mig at sige, sin morsom er mere drætter om mig, at du ikke spørger til mig? Der er mig. Og han har mødt om mig, og giver ham på gaden og så til mig. Jo. Og på tider med sig, og alt det der ringe, alt det der ringe, og hun er mindre af sengigt, bringer jeg så hun op i der fine gode af det. Hun er misagt, der siger dem, hun er misagt, at du siger lort, og nu er det lort på det, så er på tider. Kun man når du am der siger min gerne ret af og under min sagt du sidder der at ante Andreas Johansen når din gerne som min om min gerne tager du også hvis ikke der siger du min unge kugle mig amme masser der masser med om der siger der min hvis det der er så at det er det så så tager der masser så det er du mig am pikker så så jeg kongen ni som jeg sagt der ni Pitää syttymään kaffea täynnä tietämme. Kuinka? Tarjannut pingajuut, entä Mikaelsen? Pieraa sahvilla, tammarjaka taas Klaus Nilsen, tämä katsiva am omassa kuvingin naani, näminukia, petisimme aina, tässä pariakinkin nämä, tämä sisäminen, entä Mikaelsen? Så for dig ikke gennem, når man kan danne en meter 70 mod gildlipper. En meter 80, det var ting inden af mig. Det slog til Sark, Brian Petersen, i det visse. Der er nogen siger som mig, en meter 70, og kom i gode af. Brian, jeg er en bilsen, hvor du lagt, du kan sige jo. Agetungani Andreas, toyan nasiulak, kopa.
ين شوف عم يدور تبا كم عامي من القبب إيش مراكين تمشي كميو كي نامي تتشلو أب تشتو فيلا أتكون تكمشي مع ما نقبض شن نصلو نم قطعشو أنا تغير تشين تشلو شكون تربشون إيش بيزار بيزار صنيشون بيزار تشتاي أمي نقصاتي نقصين قا أما شنيفسي من لطن إداو تشتو أنا تومسون إدريشت تشلين غوبو أنا أقشي أقلاني سويتو غان بيارو صحبو إدغاشم ميو قشي أقام أتشكون تكامسا قداني كو سيسو غاتينو قداني التقتلو أشين نايو قمنا نراني أما قبا أنا تومسون إني تفيش ونقصاتي نقبسين غيبا قشي أقام شوف تمام من القبة تابع تسير بق عن برام تا قصص لنقطة شنقة شوري 10 سنتيمتر شو شوري 10 سنتيمتر من مقطع شوف أنا خطي متى تابع شو 1 متر هل فمس تجيب بعد إلو تغاني توت إنو كوتسن إلو ديسيت إكراسك إيش أمي 60 minut sen siisu pokto pokto keso. Ata soppa. Ata soppa. Tiu pos nilsian sikotsen ammi kerasek. Pani appani in mitan 50 mut. Tukertaingua qaffatsinerarpoq. Aina Klaus Nielsen. Kirjaisipäin kioppailun nopein näiden viisaktoon tässä. Atsik sportsin tässä myös niin, että juo on atsikun tekemisen tieni keimisen näiden viisaktoon tau. Kettufimmi, atsik sportsi kettufimmi ja mä niin kanssa olisi uok. Kirjaisipäin myös siinä on jo tänne. Den er fin i gode, at det simt i deres sjøren til K33, som nok så, som er så dagtig ud af sammen. Og så mærk sammen nok, der er det ikke mærk sammen nok. Til nok så til en i gode, at der er gode sammen, at jeg har med sødderen nok. Til en skrive med karakter, sin nok så. Men det miste i sig afslut, til nok så til at lage sig inden at, i den er fin i vej. Jamen, der er meget på. Mani ulamma qataas warsallu teqqatsiaroorpaqqut qasiaqsiu matiusisuqaasarlunu qalaniuttaqqa aamma ilias yaaniusna aamma asenna yoqaarsaan aamsiseqqarittoruissua artik sportsin maannak ulamma qataaru ulammiffiarpaani niitsiaan sikuatsinni eqqugnitsuoramiuk tassa aamma inmita fiissimu killippasippoq minik mele plato Sidi nong siu som milu cing ni lah. Unem mifio apa ni? Kadam kadam ingat ni, pidak. Bayar tu singapok. Kumirah so. Unga sing ni dah. So. Anu minik milu pelajau. Bayar mana dah pani? In mita helfens. Ilisimatsinneqannaa pertorluguku unammisut arfinilinnanngorpata unammiffik ataasinnanngussooq uniorluuqpu inunngikkaluarlugu ila qaangeraluorpa pissinnerni pissinnerliorfigiyamiu so ayna iliarsipussersuuppa isigaisumi inissisimasumanersu qanerluunniit inunngitigalugu ilissikkaluarpat pinngitsoraneqqortussaava taama Tämä on pisseriannu inisilluannu kapakku taisi ruissuus oppu. Nukas soinnannu kissipätä minik amma. Nuu saa saapit akongan niitussa saa. Stik puhul aga unnu kutuna misti siinä kassaa. Atsi kuin tekeen syyn pissar taavu. Minik mille plaitu. Pissarana kasi finaarasutik.
ولا مشيرين نقطة ناتشوشون قشنجة نيو تقنين متى Brian Petersen, Brian de Sengerbog. En også er det ingen ret uge. Ja. Men det var god at sige sådan. Am Brian, nu må jeg lade skænd have kigge, am vi går fint, du nægger det i dag i bog. Ja, uden så bare tjekke mig, det er ingen sådan rand. Der er en tjekke kommer op på dem. Der er hvad? Sitte vidde, vil du sætte en gang med så. Sjuri Marsuk, am Sjuri Sammon, om mit sitte vidde, hvad sitte dig, sitte. Am artikel, der gennem sig retter af. Am bisschen at tjene gode op, under Maria er så på i sig sammen med Mokkelhop. Men hvis tjene rammerne, at kun det gennem sig kan op. Am så grav mange, der så nu er Sjuri Sammon, om mit sitte vidde. Så am airplane i Arne Thomsen. I do it. Tässä paljon fissaan rappu, tukassaan ja nommi piffissä liussa. Täällä ikin noudan on, että minut sen pingas on sivitsoon kassassa. Joo. Voini pääni mahtuu sinne, niin tässä piippi sukke nousu, minkä sen jäsi mä täydy unemmi sattu. Kissasi mä annan, että sinne nahtuu täällä, mutta äveriä taas sinne sattu. Sukke nousu, minkä sen kannissa nyt. Ukuva pikkoringa mik hatsaini siinä että siuslamme kattaa mikko tämä tem kusajatonna sukkelluni ukuva isvetunga ni tarsalli periannoi tarsalli akusaqqaarlit una portussusarkillifini sartik tuku kattaa mikko ukuva hatsaat inmita halfems killifigi vaat suli tamakkeratik Tässä oli tämä pääni mahtunutin rani, ajan engittumi, ingiakatikin sinne rattakami puhtuisin rani.
tamam uku pani apa ni tu tak kira kapun. Tapi tu mana, aku mau suri ada siak sini pergi kesin mau, kasiak langi, ikir kesemingan dosok, kasiak tasha, ikir kesemuni semu sa semu dau, tama sini. Nuan nan kami harus tersenyum dengan kita pusing kami aksan, cuma sudah maksum, cuma sudah nuan nan kami harus dan makin, atau nan sah, asal musimnya cuma minit cuma, am kita sudah kami harus dan kita harus minit. Asyik kita cingi dah. Tässä kun saaput tai kun afäänissä päänne, kun tekin naatimadun niitä suuri pärjähtyssä kannossa, pärjähtyssä tiimitessä. Inu kootsen? Pärjähtyssä. Ikäräisen niitä, idä? Se on ikäräisen mingään niitä. Pärjähtyssä noppu. Tän kiinulliu suo takani. Pääni appääni. Inu kootsen? Pärjähtyssä yllak. In mit der Halfems. Komm mir da bei in der Gitarrsom. So, so ein Bottus ist ein Junge gedacht. So. Minutia pää fak. Piffi sai vää. No koppaa. Aikari tuo säsyni. Kyllä. Mä se sit yhtä mammit. Mä en näkö tuu mitä. Tiki sinne ngoppaa. Sitä kenne syötymään. Kaffaa sapputaan kuva ajeina. Mae dyna ffys awt. Tŵw mynd o'n gafell y tydol. Bres y bwyd sy'n lliw sag Stephen Knulst. Klaus Nielsen, der også har kommet til at bage ud af det stykke lidt. To meter en bræk, du sæt. I den her tid, at sætte dig i suppe, er man med bortuseriet 10 cm i, hvad du næste er igen. Så. 10 cm i garen bortuseriet. Der er mig. Timmersuut ingerlinarani assiliisartut nuunnerilluinnartigaasi ilagisarpaat tukersariarnari taama tu unammiuarnerni assiliillattaarluni taamaamma ilannik malunnartorpu assiliisartut ilannik takkussuuteriataartarput assilinerni nuunnerisaraattuulluni aamma taama tu unammisu assiliisarlu nuunnertoriusarami
tässä syötymään pohtisirja noin nämmässäriäppä kuva kaninnoit siriun kaninnois merinnä fiisevut ja sakkasin näärissä tästä kun sinä se on avattu ukua päänit ätätsi morgonne rappasipput unemmisartit amastessu saat nämmöidässä mappasikkemikkin tämä sitten päänit appääni annet utokkasat имашнаа агутиллунни утоққасатаакку пани аппани аллартиннеқарпа тамаасиллунаама утаққақаттаармеқарпассаангитсум унаммисеқаттаарнери тигерлисиннаассагани суа тсайку тагусиннаасуунаапорторлугу наммисут икилериангатсиарсимаама агути инерсимасуртаани аа тсса аппарсориарфссақаама Two meter. Tomat. Let do not in the sorry up, but out of the Missacata in a minute. You're stuck in that shark. I'm a damn it. Duck a situation of a son, the same. She needs a seed, I give out. So, oh, I could sit out on мидо атчат пиарсуалериарторс таққаситсинеқаама арсаатиумалуинеқариааннаагам тама тамасиллуниарма укуа торнери ам кулаккерлуиннэртариартарамикку илума аллаққасут аюммитсумин гэрленэрсут таанникку тиаккеринерит мисиссуаққиссааққарнерисиингитсигерлатеққарлуи ингерлутеққиннссаа писариақартарпу куккулутторторнссаа пинаверсарниарлу Стефен Кнулст ториарнисиуллеқ торнерэте пиаринаарпа тассали норсангеруттормат аамин минсугуси мақиани тё фэдэсуаа апрут пиарин такутиппа тё илуатсингитсоорнормут илисарнаат килаасаам илларуситту пилоруиссуу Pani Minik Müllerplatz. Ja. Periannersiuller. In mitä 95 periannert binga juonna chat iluatsinikuua. Pani appani soorlimi arne utoqqasaat aallartinneqarput. Taak arne utoqqasaat soor binga suinnaagunaramik. Ja. Lisette Müller, Regine Tobiasen, Davide Maria Sip, arne utoqqasaani. Ну чинэрсимасуни миник мюлерплайцу нуммингааннит 2 мита сиуллернерлуни тукериссува писсериарнани канитсиппаллаарсуг тукериаккамин саниллиуллуг пиа сэнэриккина периарнеқ периарнисиулли луатсингитсоора қарсормиу я амма тэноққуллуу тё писситтарнини минеридартариақ писиппа тссали периарнеқ атаасертаамааллаат периарфиссарилерпаа миник мюле плачоо 2 метрын киллиннэрми пекатаагиннэрсинаанissamини
Ernerich Bingajovic. Minik Mølle Blato. Minik, den i games i mig, kan der sådan anden i Allertstad, kan jo top. Så jeg har med Arctic Sport i mig, at du synes, du har dog just op på Minik. En opposition kan du op, der er sådan et ret bare nu. Ja. Vi siger fint i, den akkurat er sådan noget nu. Vi ser det op. Brian. Brian Petersen, i det sæt. Sjøsligt, du kan række ind i. Sjøs sammen om mig, i det sæt tak dig. Amne og dukker sig ind i, Regine. Tobiasen, Karsen i Brian, og i Bingas i det sæt tak dig. Sunkitli pasipok. Det er så kæsen nap, det så når man tager den så man bliver for sådan tapper. Hvordan? Hvordan misser det sig at tage noget om, misser det sig at tage noget om det så det var nu. Det er så jeg har også sagt dig, når du nok tager kun det kan. Asal kasih cinok put asal cikut tu angusat besok tercingok tu dan tayo koma apa semikut unam mereka cina siring itu angusat besok tercingok tu tak aku saya tu ngah asal cikut tu koma apa dah masuk apet deal jump dan unam mesti ngap. Okey, aman asal aku cikida sebab disiplin itu na cukup tak kik nama sih ngapet mita dia tunjuk ngasap. Der er meget sidste episode til at det er meget ugu nærmest sippet der. Så var det i næsten næste vugt. Ja. Så jeg nødte ud, mit er det nødte til noget, at jeg kunne udslag ud, inden jeg slet der ikke ud til det. Og jeg måtte at lave sig der, så var hun er misset nærmest sin rej op, at jeg så siger, at der er meget kærlig, at jeg så siger, at den rette sig. Ja. Brian Petersen, hun siger, at du har tænkt op, bare. Der er sin en otter. Dommer jo så. Det er som at sige, at en otter. Dommer jo ret sekund, det gør sig med mig. Du er med godt andre gode af mig. Så. Det er. Andre giver mig til mig andre godt. Hun er med at der er sin en gælder, når ni er dårlig. Dommer jo ikke givet derfor. Jan Petersen, Bre andre der bad, og det er sådan en gang, der er så 2 meter. Bre er fisk og sådan op bag. Men nu er Steffen Knudst, kan sige, at der er sådan en sindssyg klammer om dem i løbet til år. Det var et teknik i dag, i løbet til middag, der er meget gemmet at gå en ret til sænden i. Vi synes, at jeg bare ikke gemmer. Balancen. Det så. Ma usorian nu i du ni ngare asen ning waslun ni ta ma pak ta ka ta sin na ji yo. Jo. Pani apa pani sos angut itu tak kasat biar satu tegun kasnap put. Mari nafing kita cerna kan angut itu tak kasat kan ini sinas tegun gicapuk ayor waktu mikir. Ya, semua angut ini kasih nasib put. Angut itu tak kasat. Hugo Thompson.
Elias Jarmiersen Kvist, Carl Frederik Thomasen, der går af Utina Dorsan, og når man kan der så er det også Julian i den gode afse af Kvist. Og når du Brian Petersen, Brian Nordtøk Natursøen, Rattus Sæsar. Ja, det er jo mit tog på sit bag. Der var sit du ville. Er du lige sit? Jeg måtte jo dog passe ind i Carl Frederik Thomasen. Så også dem gik sig sådan noget derinde. Gik sig sådan ud. Ja. Sit du. Alla. Sjøl. Jo, tænker op der. Så. I sikkerne. Ini sinar sejarah semasa sosok am pisang am misu tinggal pasing itu pak cuma itu itu tinggi tawar am yuk se sosok am apa rasanya ni dua tisu ayah ni puna cuma itu titu biru dua tisu naik nak pak tu dekau ayat tu Tufut har ikke gjort det nærmest i sin måde på det. Børn i de unge der er hjertelig i erplaning, at den er ret til sig sagt. Sano mane kops mga inuusok sa sop kung nakikita ka magkatok sa rapa ako ang sa sumi Arne Thompson Ulysset tuliu pok Arne Ulysset am si usamme katang ni ko ay nari si usamme ang mami ni Ulysset na Maksud asli ni mesti risin nau. Dan si sambut inon nau tu. So. Asok suri pagi afis saya pak cumi cumi mut aku rasa cumi pagi amni seminit Thompson, I det sæt, hvor jeg er med gennem klok. Jeg med den i det sæt nu. Der er det klip bog, Andreas Johansen. Det siger dig.
Andreas Johansen, der siger dig. Det ser du med det ud til. Han er bare af mig, hvis han er der også. Så. Er der et sin, det kunne tænke at kusse af. Der var. Han er kudt. Enuk Kortsen, i Gerasik. Centimeter er det uren i nok så. Så det bare er meget magtlig, bare er for sig i vej. 2 meter imod Enuk Sigurdsen. Enuk Kortsen. Ellaqqa soorun tulla sikuutsiin allaqqaraama kiuliartaaruarpaam ala inors sintimiseriilunnik inorpa Sur les périodes de catastrophe, périodes fichées,
pan mit der Ausform. Ne Kosten. Du mit so ein paar anderen Mini. Du hast dich gerak. Du hast ihn ja wie geroppa. Du. Ani sini tak pasal ni dia, kita boleh kira cepat. Tadi saya, waktu saya tak kisah, mana dia berkata saya tadi saya, bingung sini nengok put. Ani sini nak siapa sini? Ah, Stephen Klust and Johansson. De ser du tit du hvile. Der er bygget sig inden om at der. Så 5 cm. 5 cm om et kuffert den ressar. Der ser du på ringen af sagt og slok. 2 meter 5. Nielsen. Ussersoppo. Tänne pohtus usak manne kutsikin nukahto. Siyllyllyn pereaktussak. Stephen Knulst. Numingan nosok. Pingasuugamik piffissaq atorluarluu Knulst toyam siittaq iluutsippa amma tugaanuingersaneraan timina qoqqissaarpa assut timina qullaqqittaramiuk мэдэт арпарсорнэ суккангиккалуа аторлуу ассигиннэрмаа аяппут илаа сукканэрмаа арпарсорнэссаа писаақартитсиарпут илаа суккангиккалуами писсиффис тугаанукартарлутик читувиле илулисэнингааннэрсоқ 2 метэрэмут сипериарнэрмэн сиуллеқ илуатсингитсорникууа маннаккуллу 2 метэ 5 бериартуссааллуу 2 метр ипериарнера аппаани эққорлугу суу амма арпалерсорфиссақ аннертунгиттортитту паторпарпаа суу соорлума кумму писсиннини илуутсиппаллаангикка чумита фэм титувилипси уллэрнаарнэрмани илуатсингила тэс атасиарлуни эққорулиук титтук уямик қулаккииссаваа апеққутааиннэлерумаарлуни канок қалипаасинеқ уяминнаттаа юмаарнерлу ула
tawa ukua tak yang nak itu dua tinggi tu sangat orang ni. Ab cuma meter mam itu dua tinggi kau ngam itu tu semua. Pengsin le suci sini ada dan cuma meter mungkin ni ingat sakit tu kau pengen suin dah kan. Tapi masih pun cintuk tu se. Minat dan pengsi korak kelakar. Så så må på det sådan om mine kummer, pisser jeg ned i, bitten gummi sin der du har. Så med den der min nye kummer når jeg sulter til pige min, kummer pisser så jeg og ni engang sin der ser du op på. Sofiva Pisaran on me. Nisip Siariaton Nisatan, the cotton wood chapa. In a son in his own magazine. I'm this Morrison now, it was all I'm not between Pisuset. I'm music in his season of a good as a nom siang at the locum can look to Garcino Simon and Nipping at the door. Bingai yo, itu cinta coba. Senang je tu keroniku. Antep pun tu keroniuk tes cintu, pungsi, pisah siapa susah coba. So, antep pinah siapa nak nampeng tu meter itu cinta tu ramai kau ngamiu, tes senget bokten orang aja siu senang suk. Kortarnikullut tajartussentullinnguppa joo anta johansson aina tittu mana noka taasa koe fiivät kappata sorjannissin tummahfissak kingullukam natsosun karahtussaa amma Apabila saya suam yang gila, entah si Johansson tersirak, ters. Ada macam itu, tersin apa, tersiar tu ni tu kalau yang amiu ekupa, taruh mesik tu kalau yang sekap itu singapa, mungkin sentimeter ni dah masih tu ni tu kalau yang sek tu muda ti. Stifikut Andreas Silo Marlunen Morput. Giver mig og guld til pausen Norge. Så. Det var tit og tit Stifi. Andem sådan et løsning, syv år som er op. Andem, at der er så rigtig, at ting i to ramme gode med. Bisen om, at der er så rigtig, at ting i to ramme gode med. Inung ni kedua kadu. So, terus tanya ni lagi visa sulit beri terus seuni anda. Ayo kita kiri anda. Angkut ini nasi masuk cukup tak kimi. Kisah ngot masuk. Musik mesti nafik buat, cuma 10 sentimeter.
tässä tukuma vastaarsena amma inungikkaluarsuutaamatu aqquvinersiarna inissit inissitkiarternorma annaasaqaataasinnaamma sorunan piffissaqaterluarlugu piararluarnissaq Stefan Knutstip mannakkut taqqiva piararsarfigiva Andreas Johansen, der siger dig. Claus Nielsen, Islomet, Ante Johansen, Sjøslommer, Celebrer Sindang og Borg. Sjænger bort nok bæffik. Han måske sæt. Eller. Sjøslommer celebrerende sømmelitorl, bjerre søvende der sok. Asså. Sømmelitor er det fedt, at sømmer der med sorg, andet op endnu sengen ikke gav. Eller? Der er måned, i du er tilsvartig i sorg. Der er meget centimeteren, der slår mig i lakket, du sænger på 2,15 meter. Det kan selv slå. Sjøslen i Bresa, Steffen Knudst, nummer 1. Godmorgen, Raff, som var sammen med dem med putt. Jo. Amma
Stefan Knudsen, arbejder så jeg fisker, der kan jo sjovt nok. Nu der når man er der, der skal jeg med og kan. Der kan jeg jo meget bare sådan med andre sådan. Ju toqqasaani inga ikerasanninngaannert aqqa puivortorakku nuluwa unaqqissaayunersoq nu tarsiissarilarakku Stefan Knudsen piarsuunnerpoq Amma, 2,15 meter. Og du har tippet, Amma, han har sagt til Ingrid Aue. Andreas Johansen, Amta. Sjøsler Morsen, Amta, som er borte 17 på Rært og Sjænger på. Minutit binger sit. Vi fisker i vej. Der er andre med dig til mig. Der er andre binger sit. Der er fisker i vej. Så kakker af sit nabut. Andre til nok sin sit. Hun er min ret med den der fine gode arbejde. Bidt Ramussen. Og man er ikke engang så. Det er sådan, at jeg var sjovere. Mona Fleischer, Ika Rasuk, Sylvin Nabok, Bibi Mikkelsen, Rautok, Bronsen Nadulsenis. Ja. Og kan jo lille jump, og slæbte du mig, og det kan ikke engang nits, men det er fint sabut. Siri menak buku angu tu tak pasat angu tu nasi masuk tu nama saya kata ni dah dia cuba lagi kimi aku nak siap. Masih ada siulak ni aku support tu suci aja, support tu suci aja tu nak pasing ni kalau apa? So, ayo nak kau ni apa? So, saya nampi ini sih nasi udah ini nak pasing apa? Angau apa? Bjerre Finsjønner der. Hvad med det nu? Tak så. Vi fisker med til at du med dig. Så. Sjøsler med det går om jo. En god karre så. Jamen så også 2 meter 20. Der var min og sjøn ikke galt. Ja. Og jeg er ikke nik. Du slok. Bort du synes at du slok. Det er 2 meter 20. Sama aku cina situ aku cumi tu cuma makin sifir ni kuat. Tama tu muka aku cina nak sama sud. Sudi. Waktu nong aja tu. Aku sini dah suap pad. Am tu se. Bicara aku sini. Waktu aku cina cina ni. Una am pasi nak tahu sur tu se. Usah mikut usah una mifiksi usah. Tu se. Imaa po suri ullutulliuttut timi tama viaqattaartussaaru
ayungaqersili suli pertusiartortissinnaanissaanippi umasaqarsinnaaneri taakkua immara ullumikkut tunuarsimarfiin qalaarsinnaapput ullitulliuttut eqqarsaatigalu taamma timi annersiallassangaanni maluunni nukiit pinnarsiallassappata uggornassangaami ayungaqersali taammat pisoortoqassappa taanna bitrap oqatingisaapa sinartupileruissuu Stefan Knulst 2,20 meter Breernersiuller сормисэрсимасуни дипааллиллуиннэрсимасоқарнissaа оқчуусул киссаатиинеқарпаллаппоқ тасса ангутинин утоққасаани таан писсартингорту такусарпут Карл Фредерик Томасен икерасанниит аа аа таан пиллаақуқуттарпарпут су Tavaru Elias Jamiesen Kvist, Sylvin Nelsen, Hugo Thomsen, Idyl Sanders, Bronsen Nætter. Brian Norsjøllak, Stefan Knudstip, 2,20 meter, Bjarre Sofiva. Kjen nu gøy noe sutt, der er sutt skildsifiet, der er godt reise ut til Sudimi, Timimikkuten, der ikke er dommet af. Inutsiaqussin kiisaluaamma Lars Jarniasen 2,20 meter killippit tassukiutulliuttut taanamatut sumuisarnertik aalluluannerunikku taavaluaamma sumuisaqatigiinneru piluaniimminnut unammisaqattaattuarlutik ukiuliu qaangiupput taakkuam killiffissaa pissanganartoruissuu issoruissuaq Girls out. Turn with the freedom, Stephen Fuchs. The man that quits, Andreas Johansson, and the Ziraming Andersson. And the Bishin Notorio Shoram. In whose dog is you, Tunit Bishin Notorio Ram? Инэрсимасунгорнэрмини таманна атталлуаннэрсимава тас 2018 нуситтуаққан артикул такаамсими унаммеқатаа таа укиорманна 23 тас инэрсимасунунаммеқатааллуни ammuku unamminerit youtubeimmut iliaqqarneqarput tass naammasigaagata youtubeim takuneqarsinnaasunngerluit ilineqartarumaarpa anqularnanngila issittormiqatitta artikun takaamissimi kalaallitu nammisangaassa meqammaalakkalaartarumaarpa laakalaallimmilu sumukillippat ilimanaq Andreas Johansson Breernersiuller 2,20 meter Ammisiginnartu internetimu attaveqartut YouTubeimi Arctic Sports Greenland imallariarlutik ilitsersuusiaq amtakuneqarsinnaarutassani 20 minutes nilanguarlugu takissusilik timersuutuku assigingitsut oqaluttuassartaa taavalu periutsit takuneqarsinnaapput kikkunnu tamanut anta oqqorpa ta Kiitosaala. Tämä on puhutuneet lakkaisuu tämä tuommoinen 2,25 meter.
ماشيلن ينرسوب يباورلوين نارتارنيسا سورل كيساتين قللتااليسا سو سارتاننق كيساتين قسانغيب تو تاممملو اكوتولارتوميك ارساتاتيتسرياتارسناسارلوت نالينناسوميك نيبارسارتومي بريارتارتوغميوكو Stephen Knulst, 2,25 meter, Brian Schuller. Minutsini pingasunik, pärjak fissa kappok. Pia on missä minut. Ämmä, akpana sohfissa tyt. Pia on fingissä tekeryyssyön ilak. Antes que nos mar para soltar Steve a reparar tu som bisifixe meu canilhar tu tarsen Andreas Johansen, der siger. Han er godt spredt og sænger på. Brian Ritz bliver sødt spredt for sig i vejl. 2,25 meter op. Du er tre om med sjerne. Andreas Johansen.
инерсуа исигиннаарфигисарпу ассинипарпу суу аккаамакатааппу а униулаагиннар пинорунангиккалуарпаа суу айна кай униулаагиннарлу суу фоктуссаа юнгиккалуарпу сиде танинганни инерсуарму исерлүни инорангиттуусинариарпу куккусугаана ида тимерсуутитсинни сунгиусисимангитсу арталли таамату исертарами аап исмаарли ноқангитсу инуппарпарпа ниппанниарамил ниппаттартит суу амма уку ассоқорфиус тимерсуути пилерпата унаммериаати пилерпата қолармангила ипеқарнеруйуссуу юмаарпу суу Andreas Johansen, Brøndrup Apsa. Amma, Apsa Sofisa, Takingito, Atomnerpa. Ямнаа таппат нэрүутсингэккуниуксули периарнекатааса периарфиссаа инорунангилаа унаппортуссусек апеккутаагиннарлун корниссаа пяапок аппеккорпаа тассуту гадэш 2 метр 30 намнакку чикиппаат чоми тасраа апингагаатсиа касик исситтормиоқатитта илаат уанун аммериаатсимаама пиккориторуиссуангортарами артикул такаамсортоқартиллугу 2 foot high kick ин пикорсориақаттаарнорма аллаат илааса 2 meter 50 агусиннаасарпаа таққамаққсаангиккигаана артикул такаамсиме рекордти қано портутигинерсоқ чентасса 2 meter 50 апингангаатсиарсуа ангусарпаат Стефан Кнутч 2 meter 30 периарнерсиуллеқ периарфиссерлу Tässä 2 foot haikikkimi rekordtok, nyt nun orti viisimi rekordti diaan rassimme 2 meter 40. Asha, atsi kuin tekemisim. Ja, nyt nun orti viis Fairbanks, Alaska, mi Brian Brandazzo, Alaska, mi 2 foot haikik, engutini. Täällä on annen in meter 6.5. Mä
32 meter på, der så engang ned 34 centimeter i Rusland om borten. Rekord til Danmark, og man kan binde en 88 meter rekord. Så det er jo nok en gemme. Du binder nok der også. Steffen Knulst. Bortesusak. Angusakkeni. Artikuin tekeem sotokamani. Angungira tässä on komiut. Ippingisakarvaim artikuin tekeem sinahtatillu. Tämä Stiffy Bain Porto Matcha Torsua 2021 me angua. Akpada sofista kingida. Kom mit arslo. 2,30 meter. Ullamikkut 2 foot high kikkimuna mikadanummeni Stiffy. Du har tænkt mig til at sige ud. Hvis I nok går til sygt til mig, og der bliver nok til sygt. Jeg nok bare sænger ikke du op. Så er lidt af sæt. Vi får sæt, det sænder bjerg, bjerg. Du har tænkt, du sætter dig ud af mig. Til mig, jeg giver at sige inget til. Vi synes i andre i sikket, vi synes i mange at slæsse. Det synes jeg, at jeg kunne tage dig ud. Damer. Det var med at tage dig ud, at jeg tager dig ud. Bisse redan, når min sikker var nissen. Du kan sige noget, at jeg er mod en nisse mod en sikker var nissen. Så bryder nok, så det er med sin lille, at du gør en. Så. At tage dig med det lille. Der går sig op, at der går til på, at det er stå brændt og nissa. Ja. Jeg kunne tænke, når Simon sådan i, to ved har ikke ikke med kisang og du, det så på Steffen Knulst, nu min er nit, der var du Andreas Johansen, det siger mit. Steffen brændt, der er på sig egne. Andreas Johansen, der siger dig. Så det kan så kun i. Tilfældet der er bare Steffen Knulst. Så det hvis at skulle det games drømme dig man befinder sig så det viser også svært i dag til mig. Jeg kunne så kæmpe med sig den ikke. Jeg kunne en nok tunge kære til mig bjerge i nissen i dag til at befinde. Man skal jo også sådan noget så på besøg med at sige ingen sådan der bare sådan. Der er meget brug. Der er der at skulle det games gik om det til man ikke kunne med sådan en stund an. Så mye så tænker. Am jeg slet ikke kunne sige mig nu. Aktivisten. Men der må gives en mitorsi med sig. Bøg du bin næsten i dag. Andreas Johansen, 2,30 meter, Brian Maxiuslok. Jamen,
إسكني أما أقول لوالوي تكسيني تماسة إسك أتوتشي لوالوي تنسيني لو تمام إسكوزنا تاتس تو ميتا فم متعيوة متيني سينقا بيت تمام لك أما بينا صغير سوتيك سوري بغير سنة بيت سنتيمتر بريرت الشق سيولق ستيفن كنولت نومين عنيت بطت الشوشة إنسي الطوار يرمتش إسا توميت فالمتخايب عما بينا عجار سوا سوسن تسيني سيومت سياقة تاسويت بسيادة غانا متس إذا سقناتي كيوبا تس بغيان نسميت بياغاسوين نرسا تاماري وقتاري بينغوات سياقبو تسيني سيومت سياق سويت تسيطاقوزيت أينا قتيني بغيران نوات تاسويت آمدو
tämäri joka täällä asun täpis pialtit missin sen vuotiaan. Sami putukku tunganut timi akussinnanera ilikkaranni tan mirimiitseriangngo sin timiiteringngorlunni apakku taageriannaagamila inissilluarnera Stefan Knutsch Bernard Pingeluat to meter 35. Anta putakkanammeni qarsiit tukisuunniullu atorallalaarpai. Saq illiartulerunarpoq. Aap. Periaal kimullaq. Piaidu tamasiuleraangam tassa. Inuttaa piaarsuunnalersaami. Talan sorun. Hop. Tamam.
Andreas Johansen, 2,35 meter, Brianner Sylter. 2,30 meter, at deres hjælpe. Hvis jeg kunne 35 renom med dig. I dag. Han er socialt, hvis han ikke lige kan andre. Jeg så røs jo at besinde noget dår. Hvad sødt? Hvis jeg kunne tage en 2,30 meter, så vil jeg mødre, så det er som ikke at gøre sig til at gøre en. Hvis jeg gør en mand, han er et røs jo. Det sætter begyndt i 2,30 meter, men jeg går ind og går ned, der er gud sikkert. Der må jeg sige, at der er tygt og sødt i Jesus, jeg har slået. Det går for at sætte ned til mig. I dag er slet. Du tager mig ikke. Jeg så i min rige budt, hvis de fik Andreas, siger du. Jamen, det er så. Du giver mig ikke. Når der kunne tage rundt og der er på dækket. Nej, du må. Brianner Sylter, 2,35 meter. Andreas Johansen, Anta, der siger dem ikke engang noget så. Det er nu nødt til nu nummer sommer, 2023, som ikke er allert til bog. Udlag af mig, når jeg står op på. Nu er det nødt til mig om. Der er måske kun. Hun er måske to på tegik, ingen af den rettene. Den er nærmest, så jeg på et airplane. Jeg måske nødt til mig ud. Hun er måske til Jesus arbejde. Den er nærmest på ulommet, der er måske ikke så ud. Programmi, alle nogle ting, du siger, som jeg gør mig. Snow snake, som jeg siger, men jeg misser det så. Abutip, hvis du siger, Anna. Oh. Det er sjovt mod Inger Sander. Når du er slaget af ham. Ja, så er det så godt, så kan vi slaget af ham. Så, der er meget sådan, at går jeg ikke gange dig så. Ja, da. Snowsnake imod en misudtisæsidam i ingatlende rettus. Abutim, ætlængerne på kudalden i unem misudtisæsidam i bokam, ætlængerne i kugam. Der er mammet. Og kun namme sippet, airplane i angetjener simmet unem misudtisæsidam. Der er simmet lukking om, uslong mod unem misudtisæsidam. Det er sunkeligt, du sælte sig. Andreas Johansen, Brianner, Appesa. Jommen nam oppisornis oppidersau tige du at du kisie tan oppisort det bi. Kan det min gani det mange abunisse nu at jeg omne kusor jommen oppisusau så det sidder min unem minisse tan am altingort kan du at du. Brianner der Bats, Andreas Johansen, Anta.
siinnartunut fjernsynersi mangit sinne prengittok. Tässä on suomi, ne päästä syynnäksi, missä on missä kesä siinä kakattaa. Pääni appani piaassana ingallappaat puingin puingit itsimi fammimu puingin nettaamik tamamman uni angutin inersimusuni ana tässä appai luotsingi da sulle periarmissa qataase so bisinnarmini nissuni periqkamigit ta periarnartunnalerarluni Tauoni angutin asimassa päni appani tut tässä Brian Peterson tapelu Arne Thompson nomu fi angon junnam nedigitoi susi magamik tästä ku puingi pinoslugit fi angon juttu saput. Tänään portussa on nämä sutingisessa tämä on nämä filmu omaisingissa tuoma tätä ingoani tämä piareidop. Tämä ku tämä merusin ingan norsup. To meter 35. Andreas Johansen. Bræren gik og slok. Og med stiftet bræren om gik og slom i. 2 meter 35. Et uret til Nikua. Hvordan der går jo på? Uren i andre bit uret til Nisse på. Stiftet og slok en rand i sær, nok gange i sær. Uslund og slik, den der kunne sidde kun i bilsæt der igen. Reaktion er hun i den, der går i anden af. Andreas, bør jeg ikke en lak? Det er bare sådan et lak. Du har tænkt på Stefan Klust, hvis jeg tænker så. Sitten vielä on sinnessäni. Tässä piffissa näitä on appok. Andreas Johansen nyt. 2 meter 35 periaanne säännöt. Piffissa ei ole rattok. Pierre de Hupok. Anna. Tässä. Damals ist es Andreas Johansen, Nummer 2 Da habe ich den Ort gefahren, dass aber. Andreas Johansen, das sieht er mit, Nummer 2 Eine Lupe ist den Ort. Im Minibus Nedidisartuisa pääsiniarpaat kaffaakissa nossa. Täällä. Tuo
tommoi tammi kiutsaqataasarput taamaasillutik qanoqiliaruni pitsaanerussanersoq soorlumist kullaqqinniarpaat kullaqqinniarpisippa Klaus Nilsenikkut erriinna qilismatitsiumaarput qanoq kullartigineqarumaarnersoq tassa Arne Thomsen, Amma Brian Petersen, der var mig i løsningen og så nummer 4 en om ni opbudt, Amma i løsningen og så tit du ville nummer. Der Brian Nikko, Brian Nikko Arne, du. Der var mig 2 meter, du kan ikke tåre mig, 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 Du kan nyt så vat. Da hun er. Det går da om at på stif, kan du kaffe til en anden så. Tre meter tolv. Jeg prøver dig at du ikke. Ja. Meter 39 Steffen Knudstip med sit indjagt bar. Der er som at binde rent, der er slet unge en enorm fjerne om nævn og ingersav. Så er binde rent tjær så. Så. Er jo ikke oppe, så vil jeg på Andreas Johansen, der siger, at min gang også er til at sin nødslående med redasser. Bronsen er på Tito Vila i Lulisset. Der er Arne Thomsen er med Brian Petersen, nummer 4, og med oppe. Det er slet, at jeg siger lidt. Boingen er det samme, der går. Og gongen er boinget, og hvordan rammer sig, og så er det, at jeg siger, Bereaget du sænger til en ramme gruppe. En meter 95. Bereaget vi selv lov. Arne Thomsen, Nikot, Gisele, Brian Petersen. Arne Steffen Knulst. 2 meter 39. Bereaget vi selv lov. Bjerre Sarpok. Brian. Brian Nikot. Du har tænkt op på Nisuni. Prikker mig. Steffen Knulst. Vi satte en råd ret over på. Når min er. Agoni ikke er sådan i gode med søvning. Angun i ikke ni mat, du kan nyr sejse var. Kong i der er så. Ja. Han er altså ikke så en nok tung i dag. Sen tämä portugisu, missä lähtien missä mutta on minun pisottaa tiukkaa tuossa, on minun tosiaan mutta tämä missä on suuri pifissa, siis on ruissu, tämä tuomi
tämänik kussa mitä minä sisi mangaam saanen näin nahtokattakin tämätut pissetsuottom nädäni pissetsuottom muut nädäni angusin näsäkään ussamessaan ussoktain sumiin nosso tämä sami ajaa tapaun atiksportsimi on massuattokattissaan niin että sinne on massuannak täällä maksipkaamme tääni äppäin äläskemi atsikuntakemis olen mistiin kattossa äsini täällä äppäin on nyt sinun on sanoo inisisimä fissa äärin rappu tässä kauhtumittussa avut tämä läpi fissa äpäkutäin eli soosohlammissa nossa tämä on nyt sinun on sanoo tullissa kuitenut Nuo nuo ramikina, auton nahtutille. Kinäsut sinu, että on musta raami. Stefan Knutst, joku mitä rassaa. Tommari sinun nahtutarpeet. No, missä reinaakaan on nassu. Brian Petersen på tjejen er bæsse i midt af 95. Det var ting i dag. Har binget jord. Binget jord. Så. Der er Arne, du slinger op bok. Der er med det næste som er søvn. Arne blev til søvn i øvn om 4 år, så der var Brian Petersen nummer 5 minutter selv. Så. Sådan så er det den, så er det en i søvn. Så. Arne blev med pinga soriarluni uniorniuk taava nommu fiangornertik avissavat tämä temona parasoffisenistiffi tässä siellä läppä sosnaani attullittaaga se katjarop tämä pissoriannon minä nyki. Ja se ruokataan saattaa.